Hej og velkommen til del 1 af 3 omkring dansk laksefiskeri. I den her film, der skal vi snakke en hel masse om grejet og hvordan og hvorledes det grej det bedst er sat sammen og hvad præcis det er, jeg bruger. Så vi skal snakke om liner, vi skal snakke om stænger, vi skal snakke om fluer. Så i den her del 1 af 3 om dansk laksefiskeri skal vi snakke om grej. Når vi nu snakker om laksefiskeri, så er der noget, man ikke kommer udenom, og det er fluerne. Og det er fordi fluerne er det sidste led. Det er det led, som, hvad skal man sige, er endemålet for at få laksen. Det er den sidste og vigtigste afgørende ting for at få laksen til. I stedet for bare at kigge på fluen, så til at tage fluen og til at blive, hvad skal man sige, så overbevist. Så fluer har næsten sådan en mytisk betydning. Og det kan jeg godt forstå, de har. Det har de også for mig. Igennem de senere år har min flueboks ændret sig rigtig meget. Og der har været meget stor udskiftning i mønstrene. Men til det danske fiskeri, når jeg går og fisker heroppe i Storåen eller alle mulige andre steder, er der særligt 3 mønstre, som virkelig har været vigtige og afgørende for mit fiskeri. De 3 mønstre er, hvis vi tager dem fra en ende af, så Horstsokken i en variant, jeg har bundet, som minder meget om både Tilda og Astrid, som de 2 andre hedder. Der har den her store, tunge Pro Flexi Weight op i hovedet, sådan så den vejer noget. Den her er rigtig god, når der er højt vand, ligesom der er i dag. Og faktisk så har jeg fanget 3 fisk på sådan en her i dag. Hvad sker der? Jeg har lige sat Horstsokken på, som jeg lavede som video den anden dag, og så tog det ikke mange sekunder, så skete det her. Det er en stor gal laks, den her, og jeg tror måske, det er den største, jeg har fået i år. Fordi den har noget mere farve, og så er den også noget større. Så den er super god, når der er højt og grumset vand. Så har jeg Tilda, som er sådan en rød og brunlig flue, som er god til, hvad skal man sige, sådan almindelig vandstand og sådan til det meste af ens fiskeri. Tilda er rigtig god. Den har fanget mange fisk på. Fisket stort set ikke med andet sidste år. Fik virkelig mange fisk på den. Og så en anden flue, jeg har begyndt at fiske med i år, er en, som minder om de 2 andre her i opbygning. Og det er jo det, som går igen med de 3 fluer her. Men som er ting til de der helt klare dage med høj solskin og måske ikke så meget vand og sådan nogle ting. Og den her opkald efter min kone, den hedder Astrid. De her 3 fluer er suverænt de 3 fluer, som til det danske fiskeri, jeg tror mest på. De fisker fantastisk, de er relativt nemme at binde, de ser super ud i vandet, og så fanger de bare fisk. Udover de 3 her, så har jeg selvfølgelig også en masse andet i min boks. Og noget af det, jeg særligt vil fremhæve, er munkeren, som er en fed flue, som er opfundet af en gut, der hedder Kim Sørensen. En rigtig dygtig laksefisker, som var så flink at vise mig fiskeriet heroppe i Storåen. Og den fisker er mest i en rød, er den også rigtig god, men mest i en gul og i en sort. Den sorte har en helt magisk tiltrækningsevne på havørred, og den gule her er fremragende til laks, også så særligt hvis der er højt vand og sidst på sæsonen og sådan nogle ting der. Det som er vigtigt, når man fisker alle dem her rørfluer, og det fisker jeg af den grund, at ofte når man fisker med de her tunge synkeliner og sådan noget, så hænger man fast i bunden, og hvis man nu hænger fast i bunden med en flot dobbeltkrog, så er hele fluen død. Det er den ikke, når man fisker med rørfluer, for så kan man bare skifte krogen igen. Den måde jeg monterer de her, og det er sådan jeg altid gør. Her er faktisk præcis den flue, jeg har fanget 3 laks på i dag. Den her Horstsok. Jeg har min sok her, Horstsok, og så har jeg mit forfang, og så sætter jeg sådan en swingtube ind imellem. Den sørger for at beskytte knuden, og så den krog, jeg altid bruger, er Owners Triple, den der hedder 36 STN. Den er ikke så kraftig i wiren, og det gør, at den virkelig kroger fantastisk. Jeg har ikke oplevet at have en fisk, der hvad skal man sige, retter den her krog. Og jeg har ved flere lejligheder, 2 gange faktisk, oplevet at kroge en stor laks i henholdsvis ryggen og i halen, som så bare har ræst afsted, uden at krogen er blevet rettet. Så altså, den er virkelig stærk, og den kroger fuldstændig fantastisk. Det er suverænt den bedste trækrog, jeg nogensinde har prøvet. Og det her, det er den montering, jeg altid bruger til mine rørfluer. Det virker. Det fanger fisk. Og de 3 fluer her, særligt Horstsokken, Astrid og Tilda, er fluer, jeg aldrig nogensinde kunne finde på at tage ud af fisk uden. De fanger fisk. Hele tiden.
når vi snakker grej og alle sådan nogle ting, og nu vi snakker en masse om fluer og alt muligt andet forskelligt, så kommer vi ikke udenom selve fluelinerne. Og der er jeg personligt meget, meget glad for Rives Scandi skydehoveder. De er 7 meter lange, og kommer selvfølgelig i en hel masse forskellige densiteter og en hel masse forskellige klasser. Jeg bruger utrolig meget den, der hedder Intermediate Synke 3. Det er suverænt den linje, jeg har brugt mest her i ståen. Den passer til rigtig, rigtig mange vandstander. Så har jeg et par forskellige spidser til den. Jeg har en Synke 3 spids, en Synke 6 spids og en Synke 8 spids. Så kan man variere det en hel masse. Så har jeg også et Synke 6 hoved og et Synke 4 hoved. Synke 6 hoved, der har jeg ikke fået brugt så meget, men Synke 4 hoved, der er faktisk rigtig, rigtig fint, og jeg har brugt en del i år. To andre hoveder, som er værd at nævne, er de her nye Rive Skagit Max Game Changer hedder de. De er 7 meter lange, men det som er det interessante ved dem her, det er, at de kommer i 4 forskellige densiteter. Den her, som jeg skal til at have prøvet at få luftet ud på noget vand, den hedder Flydende Hover Intermediate Synke 3, så 4 densiteter. Spændende liner, som også kommer i en hel masse forskellige udformninger. Virker fede, dem glæder mig til at prøve. På min anden tohånds, den som er lidt lettere, der har jeg faktisk i år gået og fisket med det her. Det er Scientific Anglers Spey Light Skagit hoveder. Og på det tidspunkt, hvor jeg fik de her hoveder i butikken, var det første gang, jeg havde set et Skagit hoved, altså et helt ultrakort hoved i Intermediate. Jeg mener nok, der er nogle andre, der er begyndt at lave dem også nu her. Men i hvert fald super fedt, at man kunne få et Skagit hoved til sådan lidt mindre vand og sådan nogle ting i Intermediate. Og så kan man jo bruge nogle af de spidser, man har i forvejen fra det andet sæt her på. For eksempel fungerer den fint i Intermediate Synke 6 og sådan nogle ting der. Så det er de 3 sådan, hvad skal man sige, liner, jeg vil anbefale. Den her kender jeg utrolig godt, har været på markedet i mange år, og den har jeg fisket rigtig, rigtig meget med. Og det er altså, hvad skal man sige, det er den, jeg bruger mest selv. Den er virkelig, virkelig fremragende. Så et Intermediate Synke 3, et Synke 4, og så et par spidser, så er man kørende. Så fisker jeg med monofil running line. Og om der står Rive på, eller der står Varivas på, eller hvad der nu står, ikke så vigtigt. Jeg kan godt lide dem i sådan kraftige, sådan noget 50 punds eller noget i den stil. Fordi herude vestpå, der bliver sådan nogle liner her, de bliver altså bare slidt af mud og skrammel og sådan noget der. Så ja, det var lige en lille smule om liner. Når man nu skal gå og fiske laks sådan en hel dag, så gør jeg typisk det, eller de ting, som jeg sådan har med herud, er selvfølgelig mit Maglean-net, min Sims vandtætte taske, og det stiller jeg typisk et eller andet sted på det stræk, jeg nu vil fiske, og så går jeg frem og tilbage. Og når jeg så går og fisker, så er der nogle ting, som er utroligt vigtige. Jeg er glad for mine polaroidbriller selvfølgelig, og en hat til at skygge for solen og blæsten og sådan nogle ting der. Men der så er det faktisk ikke så mange ting, jeg har sådan på mig rent fysisk. Det jeg har selvfølgelig nogle kroge til min rørfluer, og så selvfølgelig en tang til at klemme modhagen ned på min kroge, og samtidig også til at klippe forfanget over med. Derudover så har jeg en rulle forfang, og jeg bruger altid 0,39 Photonic, det er perfekt, og det kører bare. Og så har jeg selvfølgelig min flueboks, og jeg har normalt 2 fluebokse med mig ud til vandet, men det er ikke altid, jeg har begge 2 med, når jeg sådan går og fisker. Det er sådan en CF Design rørflueboks her, og jeg er rigtig glad for den, der har 3 rum her i den lille. Så kan man have alle sine kroge her, sine swing tubes, og så kan man have alle sine fluer. Jeg har normalt en med de rigtig store fluer, og så en med de lidt mindre fluer. Og det meste af tiden efterhånden, der er det sgu bare den her, der kommer med. Sådan en flueboks fyldt med fluer er alt rigeligt i hvert fald. Så er man rimelig mobil, og man er godt kørende. Normalt vil jeg sætte nettet på ryggen, når jeg går, sådan så jeg har det med mig, hvis ikke jeg går og fisker med en makker. Simpelthen fordi det er rart at have ved hånden, hvis man går helt alene. Hvis jeg går sammen med en makker, så stiller vi det typisk midt på et eller andet stræk, og så fisker vi bare frem og tilbage ved siden af det. Det er de sådan ting, som jeg synes er essentielle, når man går og fisker. Sin flueboks, sin tang til modhager, sit forfang, og madpakke og alt sådan noget, det kan man jo bare have i sin taske her. Yes.
Det som er så fantastisk ved det her store net nu, det er, at for det første så er det relativt nemt at bruge selv. Skal vi lige have det op her. Hvis man er alene herude, her, så står jeg og bøvler med det. Det er klart. Nej, den er godt ikke så stor, den her. Den er sød, lille, fin og blank. Og det gode ved det er også, at så kan man lægge det klar her. Så kan man sætte sig ned, så man er helt klar. Og så har man simpelthen virkelig en lang rækkevidde, så man sikkert kan lande sin fisk. Også på egen hånd. Og det sidder ikke godt. Men helt sikkert og stille. Og det her net er jo så også knudeløst, som sagt. Og det her endda er gummi. Så nu har man virkelig god styr på det. En anden ting, som er vigtig med det her, det var, at for 5 minutter siden, der stod jeg lidt længere heroppe på brinken og havde sat en flue på. Men så skreg alt ind i mig bare, at jeg skulle skifte til en anden. Og den slags er utrolig vigtigt at huske. Husk at følge alle sådan nogle små instinkter. Sådan, nu hælder vi den her ud igen. Men det var et sejt klip, var det ikke det? Jo, det var så. Når vi nu snakker om grej og sådan noget til det her laksefiskeri, så er der jo et væld af forskellige ting og sager og alt sådan noget, og der er mange, der sværger til det ene og mange, der sværger til det andet. Der er rigtig mange gode produkter ude i verden, og super mange fede brands og super mange fede stænger. Det jeg bare kan fortælle lidt om, det er det, som jeg bruger. Og det, som jeg er kommet frem til, passer rigtig godt til mig, og som jeg er rigtig glad for. Jeg har min meget kære Sage Igniter i 12,5 fods klasse 7. Den har jeg valgt at købe i en 12,5 fods klasse 7, fordi så kan jeg fiske Storåen med den, jeg kan fiske Island med den, jeg kan fiske Kola med den, jeg kan også bruge den i Norge, jeg kan bruge den alle mulige forskellige steder, og så er det sådan set en rigtig fin allround stang. Det betyder meget for mig, fordi jeg har ikke til at købe 6 forskellige tohåndsstænger, og så er jeg rigtig glad for at have en, som jeg kan bruge til det meste. Og der synes jeg, at 12,5 fods 7 er et rigtig godt bud. På den har jeg det sidste års tid fisket med det her hjul, som er et Einarsson 8 Plus. Det er et flot og et smukt hjul, som er produceret på Island, og så er det full frame. Og det er jeg meget glad for, fordi på mit hjul her har jeg en monofil skydeline. Og der er det rart, at et hjul er full frame, sådan så at man slipper for, at den her tynde monofil line, den ryger ud igennem. Sådan et sæt her er jeg meget glad for, at jeg har mulighed for at eje, og det er noget, som passer sammen, og som virkelig kaster fantastisk, og som jeg synes, det er en fornøjelse at gå og fiske med. Ligesom med alt muligt andet, så hvis værktøjet er i orden, når man går og fisker, så fanger man altså flere fisk, fordi det hele kører bare bedre. Så værktøjet er en vigtig del af det at fange laks. Og hvis værktøjet bare spiller, og man ved, der er styr på gradet, og man føler, at ting fungerer, så fisker man mere effektivt. Så kaster man bedre, man føler, at tingene kører, og når man føler, at tingene kører, så kommer man nemmere i den der zone. Man kommer nemmere i den der helt særlige, jeg ved ikke, om man kan kalde det trangsagtigt, men den der, sådan er det i hvert fald nogle gange, når man går og fisker. Sådan har jeg det i hvert fald nogle gange, når jeg går og fisker. At jeg kan simpelthen mærke, at lige nu, der er jeg der. Og det kører bare, og hvert eneste kast, der kan den der laks komme. Sådan.